Længe har jeg gået rundt og let efter noget, der kunne samle mit hjerte igen. Uden at vide, hvad det var, der gjorde mit fokus uklart. Uanset hvor det var, jeg kiggede hen. Men nu har jeg fundet dig igen. Du er min eneste ven. Uden dig gav mit liv ingen mening. Vi er team, du og jeg. Intet kommer i vejen. Vi står sammen som en gang. Nu kan de gøre, hvad de vil. Vi er som vand over ild. Lad dem komme. Jeg har fyldt på sådan der. Han er din konsulør. Det er jo ikke engang en snap. Du skulle bare... Vi er stærkere end sten. Murene river vi ned. Giv mig vor hende. Bryder. Kan vi få den igen? Hvad var det, du sagde? Ja, man skal huske at gå til højre, når man kigger. Ej, hvor kedelig. Sig det, du gerne vil betale vores nye tur. Jeg vil gerne betale os nye tur. Nej, hele USA-turen. Hele USA-turen. Og hvordan kommer vi derhen? At køre. Nej, vi flyver, og så kører vi. Flyver, og så kører vi derhen. Og så køber du hvilken bil køber du? Kører bare et BMW. Nej, det er ikke god nok. Vi skal se en Det er faktisk godt på. Nu er klokken 12. Nej, det er ikke. Jo. Sig nu bare, du gerne vil betale det hele. Jeg betaler det hele. Hvem sidder hvor? Jeg kører. Og så sidder Kosman, Lisa og Victoria, og så Nico oppe i bagagerummet. Med taskerne. Ja, okay. Og de og svæver. jeg har politibriller på. Og du svæver på, at det kommer til at ske? Ja. Må jeg høre? Jeg svæver. Okay, godt. Bare lad dem komme. For vi er stærkere end sten.